Jamen, velkommen tilbage til endnu et afsnit af Sund Fornuft, en podcast om kost, træning og sundhed. Mit navn er Nana. Og mit navn er Frederik. Og vi har sammen United Gym, og vi har lavet den her podcast for ligesom at prøve at skabe lidt flere nuancer på forskellige områder inden for kost, træning og sundhed, fordi vi synes generelt, at der mangler nogle nuancer nogle gange i forhold til de ting, man ser på sociale medier og sådan nogle ting. Præcis. Den her gang har vi så lidt en sjov en i gåseøjne. Det er sådan en overvurderet og undervurderet, så det er jo sådan nogle emner, vi stiller til hinanden, og så skal man sige på, altså om det er overvurderet eller undervurderet. Ja, så måske lige komme med en begrundelse for, hvorfor man synes det, man synes. En bemærkning, ja. Og vi ved ikke, hvad hinanden har skrevet ned. Så det kan også være, at vi har stillet hinanden de samme spørgsmål. Det ved vi ikke. Præcis. Så det finder vi ud af. Skal jeg ikke starte? Du kan godt starte, ja. Fint. Jeg har en til dig, der hedder kalorietælling. Og det skal selvfølgelig forstås med, at man er i et vægttab den her gang. Ja. Så det kan også være sådan en stram kalorietælling. Om det er over- eller undervurderet? Ja. Du kan også svare midt imellem. Den havde vi snakket om inden. Man må godt sige, at det både er en både og. Den er... Skal jeg passe på, hvad jeg siger. Men lidt undervurderet. Forstået på den måde, at kalorietælling, og det er også det, jeg snakker om i tidligere afsnit, at det jo er blevet sådan lidt, ikke et forbudt område, men man skal træde lidt varsom, fordi for nogle kan kalorietælling blive meget ekstremt, og det kan fjerne en masse livskvalitet, og det kan gøre, at et vægttab bliver super træls, fordi at man vejer mål af hvert et gram, og det synes jeg ikke er meningen med kalorietælling. Men det, der kan være en idé ved kalorietælling, det er, at du får et billede og et indblik i for de forskellige fødevarer, og hvor meget de indeholder. Og det kan gavne et vægttab, fordi ofte så får de svært ved at tabe sig, fordi de ikke er et underskud, og det er jo fordi, de får for mange kalorier ind. Så ved ligesom at få et indblik i, hvad de forskellige fødevarer indeholder af kalorier, så er det væsentligt nemmere at sammensætte sine måltider. Og det er jo ikke betydende med, at man skal være til sine kalorier resten af livet. Slet ikke. Jeg bruger det tit som et værktøj, så kan jeg sige til mine klienter, prøv lige at tælle dine kalorier i 14 dages tid. Bare for at, som sagt, få et indblik i, hvordan er det, du spiser, hvornår er det, du får meget, hvornår er det, du får for lidt og sådan nogle ting. Så brug det som et værktøj, men ikke som noget, du skal resten af livet. Så den er undervurderet i den forstand, at for nogen kan det være en nødvendighed lige at bruge det som et værktøj. Og igen, fordi man ikke skal se fuldstændig bort fra, hvor mange kalorier der er i, hvis vægttab, eller for den sags skyld vægtøgning, er målet. Og det er intet i forhold til, at vi ikke også skal have fokus på den næring, vi får, også hele sundheden i det. Så ja, jeg tænker, det besvarer det okay. Ja. Men det er sjovt, du har taget den som første, for jeg gætter, hvad mit første spørgsmål er. Jeg ved det ikke. Kalorietælling. Den har vi jo lidt haft jo så jo. Så bliver du Men du kan jo give dit take på det, om du synes, det er over- eller undervurderet. Mit take lægger sig rigtig meget op af det, du lige nævnte der. Du siger undervurderet. Jeg vil næsten sige... Nej, jeg vil lægge mig meget op af det her. Ja. Vi deler jo næsten samme ideologi i næsten alt, hvad vi laver. Ja. Så den lægger mig meget tæt op af. Ja. Men du kan sagtens stille mig et nyt. Ja. Nummer 2. Der har jeg skrevet kosttilskud som proteinpulver og kreatin. Er det overvurderet eller undervurderet? Er det du siger både protein og kreatin? Ja, det er mere sådan. Ja, men ellers så lad os sige en af dem, eller hvad? Proteinpulver. Den synes jeg faktisk er lidt mere interessant. Ja. Jeg synes, den er overvurderet. Ja. Ja, det synes jeg. Og igen, der er godt nok mange nuancer også i det spørgsmål, men jeg synes, den er overvurderet, fordi at det er, lad os sige, du har unge mennesker, som skal starte med at træne. Det bliver næsten gjort til næsten sådan en form for magisk måde at få dine proteiner på. Og det kan nogle gange lidt overskygge din kost og vaner. Ja.
Så i stedet så vil jeg fokusere på til at starte med, at krydser man god kost af på den måde, det vil jeg først have styr på, inden jeg propper mig med kosttilskud. Helt sikkert. Og bruger en masse penge på. Og bruger en masse penge, ja. Så snart det er på plads, så vil jeg kigge på kosttilskud. Og det gælder næsten alle, vil jeg godt sige, det gælder næsten alle kosttilskud. Altså har du styr på basen, så bagefter så kan du tilføje. Ja. Det er også ligesom derfor, tilskud er med i ordet, ikke? Så ja, jeg vil faktisk sige overvurderet på det punkt der. Er du i gang, og så er det et super godt middel. Det er jo et godt supplement. Ja, men jeg bliver nødt til at sige overvurderet, fordi jeg kigger på den måde der. Men der er jo også mange, der tænker, nu er jeg startet med at træne, så nu skal jeg have proteinpulver. Hvor man sådan, det behøver ikke være det, du skal kigge først, som du selv siger. Få styr på din basic kost, din søvn, og komme afsted til træning kontinuerligt. Så kan vi begynde at kigge på tilskuddene derefter, når det spiller. Præcis. Den vil jeg gerne, jeg holder fast i overvurderet. Ja. Jeg har faktisk lige en krølle i den her med kalorietælling. Fordi kan man egentlig også vente om at sige, at den er lidt overvurderet? I den forstand, at der er jo også mange, der er meget sådan, nu skal jeg tabe mig, så nu tæller jeg hvert et gram. Og så taber de sig stadig ikke. Og så glemmer man faktisk lidt bare at kigge på sine spisemønstre og sin spiseadfærd. Og også lære derfra, fordi du kan sagtens tabe dig uden at tælle kalorier. Så det er det er mere for at sige, at kalorietælling er altså ikke en nødvendighed for at skulle tabe sig, men man kan bruge det som et værktøj. Så jeg vil faktisk næsten sige, at den både kan være undervurderet og overvurderet, alt efter hvilken person man snakker med. Det vil jeg bare lige tilføje. Så har jeg en til dig. Yes. Supersæt inden for styrketræning. Ja. Om den er over- eller undervurderet? Og den er lidt svær, fordi så meget har jeg ikke sådan hørt folk tale om det. Men måske lidt undervurderet. Vi leder også efter din mening. Ja. Men jeg benytter mig jo faktisk selv meget af Superset. Men måske den er lidt undervurderet for nybegyndere. Og det kan måske også bare være, hvis man ikke er så informeret på det punkt. Fordi jeg synes jo, Superset er et super godt værktøj, specielt hvis du har mindre tid til at nå din træning, men stadig gerne vil nå mere. Der er det jo et genialt værktøj at bruge. Nogle gange kan jeg også godt lide at bruge det, hvis jeg kan mærke sådan, okay, jeg kommer ikke til at løfte super tungt de her dage, jeg er træt og sådan nogle ting. Men jeg vil stadig gerne nå tæt til udmattelse og sådan nogle ting, så kan man bruge Superset, fordi du bliver bare træt på en anden måde, fordi du ikke har samme pause. Også fordi, som du siger, du kan jo også lege med det i forhold til, at nu supersætter jeg samme muskelgrupper. Præcis. Så netop som du siger, det er jo en super vigtig pointe, der hvis du har sådan en dag, så kan du komme til udmattelse på nummer 2 øvelse. Lad os bare sige, det var bænkpres med håndvægte. Lige bagefter går du over og laver push-ups. Så når du udmattelse på en lidt anden måde. Præcis, uden at du skal op og løfte super tungt, som kan være super krævende, specielt hvis du er meget træt også. Så derfor er det så jeg synes Superset er godt, hvis du forstår, hvordan du skal bruge det. Så nok undervurderet, uden at jeg sådan, det er ikke fordi, jeg har hørt så mange snakke negativt om det i den forstand. Nej, men det var også mere din. Til dig. 6-7 måltider om dagen for bedre forbrænding. Er det over- eller undervurderet? Ikke at jeg siger, at man får en bedre forbrænding, men det er der nogen, der tror, at jeg skal spise mange måltider for at holde forbrændingen ved lige. Ja, er det over- eller undervurderet? Stærkt overvurderet. Det er meget stærkt overvurderet. Næsten så overvurderet, så jeg er svært ved at sige noget til det. Men ja, der findes jo mange myter i forhold til, hvad folk tror, der kan booste din forbrænding. Den skal vi lige have med. Folk tror, at de kan spise noget bestemt, og så forbrænder det mere. Det eneste, der sådan set kan sætte din hvileforbrænding op, det er, at du får en større motor, og det vil sige, at du bygger flere muskler på din krop. Så at spise på den måde for at tro det, der bliver vi nødt til at sige, at det er overvurderet.
Ja, og man kan sige, at for nogen fungerer det at spise flere måltider om dagen, og for nogen fungerer det at spise færre, men lidt større. Ja. Og så kan man stadig have en lige så god forbrænding, og man gør det ene eller det andet. Det er Det også må man meget en sige. vanesag. Det må man sige. Og det er også meget, hvordan er ens hverdag struktureret og sådan nogle ting. Ikke? Hvad fungerer bedst? Jeg bliver nødt til at spise så mange måltider, for ellers så min forbrænding, den går i stå. Ja. Hvis den går i stå, så er du død. Then you're dead. Ja. Det var lidt sørgeligt. Men den er overvurderet, stærkt overvurderet. Yes. Og en, som vi begge to er meget, som vi ikke bruger. Men pre-workout. Ja, den er overvurderet. I min forstand i hvert fald. Ja. Eller i min optik hedder det. Og der får du, hvis der er mange, der hører det her, Ja. så får vi nogen efter os. Ja. Men den er stærkt overvurderet. Ja, det vil jeg i hvert fald mene, og det er jo fordi, jeg synes jo personligt, man kan kigge på nogle andre punkter først. Jeg har selv brugt pre-workout en gang, men det var sådan i starten, da jeg begyndte at træne, og jeg synes faktisk, det var virkelig ubehageligt, den måde, det stikker i kroppen, og først så troede jeg faktisk, jeg var allergisk over for et eller andet, for jeg tænkte, hvad fanden at der stikker sådan, men det var så bare pre-workouten. Ja. Men jeg kan huske, jeg var det sådan lidt, det kan ikke være rigtigt, at jeg skal tage noget, for at jeg har overskud til min træning. Der bliver jeg simpelthen nødt til at kigge på, hvordan er det, jeg sover, hvordan er det, jeg spiser, og hvordan er min hverdag generelt. Fordi hvis jeg er træt hver gang, jeg skal til træning, så er der nogle andre ting, jeg bliver nødt til at kigge på, og ikke bare proppe mig selv med pre-workout. Så jeg tror, sådan for den helt almene, der synes jeg, det er overvurderet. Fordi hvis du spiser ordentligt, hvis du får din søvn, og du ikke er stresset af de her ting, så har du ikke behov for pre-workout. Er du noget konkurrence et eller andet, og du skal til noget, der er også de her forskellige gels og sådan nogle ting, som folk bruger. Det synes jeg er fint nok, og jeg gør det ikke selv, men der kan jeg bedre sætte mig ind i, at folk bruger noget ekstra, når de skal noget ekstra. Men det er jo det, de højst sandsynligt vil gøre. De fleste vil tage pre-workout, og de vil også se det som om, nu skal jeg ind og træne, jeg skal løfte tungt i, nu siger jeg bare squat eller bænkpres. Det bliver brugt som performance. Altså den almene, tænker du? Det er højst sandsynligt. Ja, men det bliver det jo brugt til nu for mange. Ja. Og der er forsket meget i forhold til, at koffein, som der er en del af i pre-workout, det giver noget. Det kan øge en lille smule på performance. Men som du, altså, jeg deler samme holdning, det er slet ikke det. Hvis man har brug for det hver gang, hver evig eneste gang, så bliver man måske nødt til at kigge på, er der andre parametre, der halter. Ja, og man kan sige, det er måske også lidt en holdningssag, fordi jeg er helt sikker på, at der er nogen, der føler, at de har en bedre træning, hvis de tager pre-workout. Men nogle gange kan det også lidt være den her sådan, mentale sådan, ting, okay, nu tager det her, så nu er jeg bare on fire. Ja. Men jeg oplevede også dengang, jeg selv tog det, at så kunne jeg tage det, og jeg havde stadig en lortetræning, fordi jeg var udmattet, så der hjælper pre-workouten ikke. Så jeg vil altid anbefale, at man skal kigge på de andre ting først, og få det til at spille. Og hvis du stadig føler, at du lige mangler det sidste til at kunne give de sidste 5-10% til din træning, så kunne det være, at man skulle tage det de dage, hvor man ved, sådan, okay, i dag der er det tungt, jeg skal løfte. Så tager jeg lige lidt ekstra, hvis det er det. Men som udgangspunkt, så min egen holdning er, at kigge på nogle andre ting først. Og helst ikke være afhængig af at skulle tage pre-workout, for at man kan have en god træning. Og det bliver nemlig lidt en afhængighed, og det er jo også lidt ærgerligt i sig selv. Du træder ind i centret, og så er det nærmest sådan en vanesag, at det skal du have. Ja, og flere og flere produkter, der kommer, og også udstyr og sådan nogle ting, men man gør sig sindssygt afhængig af alt muligt andet, end faktisk bare det at kunne tage ned og træne med sin krop og det, man lige har. Ikke? Ja. Men man skal lige have taget dit, du og dat inden, og have alt sit grej på, ikke? Så i min optik, overvurderet. Ja. Opvarmning før træning, over- eller undervurderet? Der bliver jeg også nødt til at kigge på, måske hvad den almene gør. Jeg vil sige undervurderet. Ja. For jeg specielt tager man udgangspunkt i, at folk, der lige har startet med at træne, eller et eller andet i forhold til... Det kan også bare være hurtigt, sådan, man ser folk lige lave et par armsvinger, så går de ind og laver, bænkpres. Og det kan også godt holde
det kan måske holde i noget tid, ikke? Men på et tidspunkt, så bliver man nødt til at indse, at man bliver nødt til at have lidt opvarmning. Også i takt med, at man bliver ældre og alt det her, ikke? Kroppen har det bare på en anden måde, når man er ung. Ja, og så også hvis du gerne også vil ind og løfte tunger og sådan nogle ting, jamen så kræver det også bare noget opvarmning. Ja, præcis. Og det er jo ikke fordi, du skal stå en time på løbebåndet, det er jo ikke den form for opvarmning. Nej. Den bedste opvarmning er jo... Når du skal lave det selve løftet. Lave den øvelse, du skal lave, så skal du squatte, jamen så tag nogle opvarmningssæt i din squat. Og jeg måske ikke lige lave noget ledopvarmning inden, så du lige får pulsen op og gang i kroppen. Ja, men i princippet gør det jo ikke noget, at man har pulsopvarmning i form af, om det er på en cykel eller på en romaskine, et eller andet. Så det kardiovaskulære system også kommer lidt i gang, bare lidt, ikke? Jo. Det gør vi jo også selv. Ja, netop. Så der bliver jeg nødt til at sige, at den er undervurderet. Ja, der er mange, der bare går direkte ind, og så løfter de bare deres arbejdssæt. Ja. Men jeg er enig. Ja. Kommer der en spændende en, for jeg har sagt Hyrox. Ja, om Hyrox Ja. er over et undervurderet. Jamen, personligt, når man kigger på sociale medier, så ser man lidt en kamp i forhold til, at CrossFit laver sjov med dem. Og jeg leder også efter din holdning til det her. Ja. Det er jo lidt det handler om. Jeg synes faktisk, at det er hverken det ene eller det andet. Ja. Fordi at jeg synes ikke, det har fået et kæmpe hype, men jeg synes faktisk også, det er berettiget. Ja. For det Hyrox kan, som jeg personligt synes, CrossFit mangler, det er det her med, at alle kan være med. Stort set. Ja. De eneste begrænsninger, vi ser hos folk, hos vores egne medlemmer i forhold til Hyrox, det er, hvis man ikke kan løbe, hvis man har dårlige knæ eller et eller andet. Det er sådan der, vi har set en udfordring. Ja. Men ellers så er det alle sammen nogle øvelser, du kan træne op til. Ja. Og om ikke andet, så kan du gå din Hyrox, så du skal nok komme i mål. De har været sindssygt gode til at skabe et community og et fællesskab, og skabe nogle rammer, hvor at du kommer, og som nybegynder faktisk også føler, at du kan være med, fordi at når du er i gang, du kan ikke se, om du er foran eller om du er bagved, fordi der er så mange i gang på samme tid, og der er ikke sådan en spotlight på dig heller. Nej, de startede et løb, bare da vi var afsted i Bella Center. Jeg mener, vi regnede ud, at de startede et løb hver 8. minut. Ja, det tror jeg passer meget godt. Ved 8. eller 10. fra dig. Så du kommer ikke til at kunne... Du bliver i hvert fald ikke set som en, der tænker, hold da op vedkommende. Overhovedet ikke. Tværtimod, så synes jeg også, at fordi man netop ser så mange forskellige mennesker, at man også bare sådan, kæft for det sejt, det der, at der både er... der er den lidt ene eller den tredje, ikke? Ja, så... Yes. Men jeg synes heller ikke... Så jeg synes ikke, det er overvurderet. Jeg synes heller ikke, det er undervurderet, fordi jeg har heller ikke hørt sådan negative ting eller sådan. Jeg tror, som du siger, i forhold til CrossFit, det er nok bare sådan en lidt interne... Sådan lidt... Jamen det er det. Det er jo lidt en... En fight, men sådan, man gør lidt... Der er jo altid også blevet gjort grin med CrossFit fra bodybuilder og sådan nogle ting. Ja, styrketræning. Ja, styrketræning. Ja. Og nu tror jeg også bare, nu kommer der noget, der minder lidt om CrossFit, uden helt at være det, men altså man må bare sige, at de formår altså virkelig at gøre noget, som fællesskabet kan være, eller størstedelen kan være en del af. Det er lettere at gå til. Ja. Hyrox, helt sikkert. Og jeg selv startede jo med Hyrox, fordi man skulle give led, og der var CrossFit bare no-go. Ja. Hvor at der var sådan, okay, med Hyrox, jeg kan stadig få konkurrencedelen, jeg har noget, jeg kan træne op til, jeg kender mange af øvelserne, og altså, der er stadig en blanding af styrke og kondition, som jeg var vant til. Jeg fik ikke ondt i kroppen med alle mulige underlige øvelser, og altså, det er let at gå til. Ja. Så jeg synes, det er fedt. Og det faste format er ligesom om, det er begyndt at sælge mere, at folk ved, hvad man skal lave. Der er ikke det der sådan, på dagen, hvor man bliver overrasket. Nej, og det er jo derfor, det virkelig er eksploderet. Altså, der er jo et løb hver weekend i rundt omkring i verden. Ja. At jeg synes, at priserne har stået lidt af. Det må jeg sige. Det er godt nok blevet en pengemaskine. Ja, det kan de tillade sig. Ja. Det... Men og der er det der med sådan, at vi er jo ikke sådan noget inden for Hyrox, men vi kan stadig komme til udlandet og få nogle fede ture. Og sådan. De giver virkelig den almene
mulighed for at få nogle fede træningsoplevelser, og få nogle ture med sine kammerater, og lave altså, nogle personlige rekorder, ikke? Fordi du ikke hele tiden bliver sammenlignet med alle andre. Præcis, det er det helt eget. Ja, det kan noget. Er det så min sidste? Jeg har jo også en sidste til dig bagefter. Ja. Søvn som faktor for resultater. Altså om søvn spiller en rolle i forhold til både træning og vægttab og sådan nogle ting. Ja, over eller undervurderet? Ja, så er den undervurderet. Altså jeg ser søvn som et supervåben i forhold til næsten alt, hvad du skal. Ja. Så man snakker jo stadig om de her, alt efter hvor du er hen i livet, hvor gammel du er, men 7-9 timer, ikke? Og det er bare den bedste restitutionsform overhovedet, der er, når vi får vores søvn, ikke? Vi er mere klar, vi er mere udhvilet, og kroppen er mere klar til at præstere. Så ja, i forhold til resultater, så du tænker bare generelt, ikke? Fordi den krydser jo alt af søvnen. Hvis du har en god søvn, så... Men det er også fordi, jeg synes, der kan nogle gange så oplever man folk sådan, jeg har svært ved at tabe mig, eller jeg har svært ved at rykke mig i min træning. Ja. Og de kigger på, at jeg spiser jo det her, jeg følger jo mit program, hvor at søvn er tit en faktor, folk helt glemmer at kigge på, jamen, får jeg overhovedet, som du siger, de der 7-9 timer, sådan rigtig mange, så går de måske i seng ved en 12-tiden, og så skal de op ved en 5-tiden. Ja. Og inden de gik i seng, har de også siddet og scrollet i en time, så de når slet ikke at få hvile på hele systemet og gøre klar til dagen efter, og energien er lav, jamen det påvirker også de valg, vi tager. Og sådan. Men folk er også gode til at tilvænne sig den vane. Altså det skal man tænke over, fordi det bliver bare rutine i, når jeg går i seng på det tidspunkt, og kroppen, jeg tror ikke man skal tage fejl af kroppen på det tidspunkt med at stå op. For eksempel nu siger du 12-5, ikke? Hvis man går i seng kl. 12 om aftenen og står op kl. 5, den tilvænner sig det her. Ja, så er der jo mange, der tænker sådan, det har jeg gjort altid, det kan jeg sagtens fungere på. Det kan jeg sagtens, og det er også fordi, at man vågner så også op til garanteret, måske om det kan være kaffe eller energidrik, og så kommer den her friskhed lidt igen, ikke? Men som du siger, det bliver jo også bare en vane, og til sidst så kender man jo ikke rigtigt til andet. Så nej, du skal jo nok fungere, du skal nok få tingene gjort, men kunne man optimere det? Kunne det føles federe, kunne det føles rarere, og, altså, og kunne det sætte mere gang i din træning, eller dit eventuelle vægttab, eller hvad det er, hvis du faktisk prioriterede din søvn noget mere? Det er jo svært at vide, når man har gjort det i mange, mange år på en anden måde, ikke? Jo, så vil helt klart sige undervurderet. Ja, det er jeg enig i. Den sidste, jeg har, er 10.000 skridt dagligt. For den har ændret sig lidt. Ja, den synes jeg er lidt overvurderet. Ja. Jeg synes helt sikkert, at man skal tænke over, hvor mange skridt man får, men at det lige præcis er 10.000, det er ikke et eller andet magisk tal, 10.000. Og jeg tror, man bliver også nødt til at kigge på, hvilket udgangspunkt har man. Hvis man er vant til at gå 3.000, så er der altså langt op til 10.000. Kan man måske se, om man kan få gået 4-5.000 i stedet for 3. Omvendt er du vant til at gå 20.000 skridt, så kunne det også være, at man skulle tænke på, okay, kan jeg også lige få hvilet mig lidt? Altså, hvad laver man ud over det? Sådan, der er ikke noget magisk tal, og vi bliver nødt til at bare kigge på den enkeltes livsstil i forvejen, og udfordringer og sådan nogle ting. Og går man ikke særlig meget, jamen, så kan vi optimere det en smule. Kan vi komme ud og gå lidt mere, end vi allerede gør. Så 10.000 skridt, synes jeg, er overvurderet. Ja, jeg synes også, at de har set forskning peger mere i retning af, at man siger 5.000-8.000. Ja. Hvor det 10.000 er også, at du skal alligevel gå lidt. Ja, det... Nu har jeg ikke selv skridttæller på, så jeg ved faktisk ikke. Men nu er vi så også nogen, der går meget og står meget op en hel dag. Men kontorarbejdere er ikke sikkert, de når. Det er svært at nå for en, der sidder på kontor. Ja. Og jeg tror måske også nogle gange, man generelt skal passe på, med ikke at sætte et tal på, men mere at sige, hvis du bare øver dig i, at du lige går en tur dagligt, eller du tager trappen i stedet for elevatoren, så man mere siger, gør de her ting frem for, du skal lige track dit ur, hvis ikke du har gået 10.000, så er det bare ud om aftenen, til du rammer. Altså det er jo ikke holdbart i længden. Overhovedet ikke. Så overvurderet i min optik. Ja. Jamen, de var da ret gode. Jeg synes, det var en
fed måde at lave. Ja, der kom vi faktisk ret også hurtigt. Ja, men også Det bare var vel ikke noget. overhovedet ikke. Det var nogle gode emner, og ja, i forhold til at få information ud, der var det en god måde at gøre det. Ja, præcis. Og hvis der er nogle emner I derude, der lytter med, tænker sådan, det kunne vi faktisk godt tænke os, at I snakkede om, så må I gerne skrive det til os. Vi er meget åbne for Eller hvis det her emner. var super fedt, må jeg gerne sådan sige til. Om noget, vi skal gøre igen. Ja. Ja. Fordi man kan sige, at podcasten er jo også for netop, at I kan få nogle flere nuancer på de forskellige emner. Ja. Fedt, det var sgu da meget godt. Det var super. Jamen, så håber vi, at I synes det var godt, og I vil lytte med næste gang. Tak for den gang. Tak for den gang.